Bjørnen skriver: Jeg kører træt i det stive system, som er normen for adfærd her til lands. At man på skift inviterer hinanden på små middage, bliver for ætte, for snakket, for drukne. Hvorfor er det hen? Det er jo godt nok, så længe det er godt nok, og ikke et ondt ord om det. Men i stigende grad finder jeg det træls. Alene tanken om alt det, man skal købe ind, mad og vin i dyredomme. Man får jo rygskader af at slæbe det hjem fra supermarkedet. Alene det at blive inviteret ud til nogen føles som et problem og en straf. Så skylder man dem jo, og så er det dobbelt op. Jeg møder gamle venner, som jeg ikke har set i 100 år. Hej, siger de. Skal vi ikke se snart? Så føler jeg mig truet. Altså mumler jeg og kigger distræt til siden. Jeg er blevet god til at afværge nogenlunde høfligt. Det kræver en vis finesse. Må uden videre værdighed konstatere, at jeg bedst kan lide at være hjemme om aftenen i mit eget selskab. Så ved man, hvad man får, og man får det, man ser. En god film eller et serieafsnit på tv er værd at slutte aftenen med. Og med vore dages udbud og mulighed for læring og genfremkaldelse, er der altid nok at tage af. Så tænker jeg på Ingmar Bergman, der i sin livsaften også skulle se film hver dag på Forø. I grunden er der, hvad det angår, ingen forskel på Bergman og mig. Vi nåede til det samme i den sidste ende. Bortset fra, at han havde sin egen private biograf, men mindre kan gøre det. Adskillige af mine nære mandlige venner er døde. De falder som bladene fra et efterårstræ. Jeg interesserer mig mere og mere for andres sygehistorier. Det er lige efter bogen. Og når jeg åbner avisen, læser jeg dødsannoncer med frygt og bæven. At det gamle er lidt som at være i en krig, hvor man hver dag gør regnebrættet op. Hvor mange døde, hvor mange sårede. Døden bør komme pludselig, som et tandlægebesøg. Noget, som bare skal overstås. Et pludseligt hjertestop. En flaske whisky og en køkkenkniv. En morfinrus. Min første tegn på alderdom har indfundet sig. Jeg kan ikke huske ansigter og navne. De gode gamle, som Humphrey Bogart, husker jeg tydeligt. Men i nogle tilfælde er det, som om man må bladre et helt arkiv op i hjernen igennem, før de pludselig melder sig med deres indlysende navne. Det er en trøst. Min jævnaldrende har det samme problem. Du er ikke alene. Helt uden venner vil jeg jo heller ikke være. Og jeg gør der også visse undtagelser. Men lige så trættende det kan være at sidde en hel aften med mennesker, der kan være udmærket hver især, lige så stimulerende finder jeg det, at man sidder to i øjenhøjde og snakker om alt det, der findes. Det giver mere, synes jeg. Sådan skal resten af mit selskabelige liv være. Katten skriver: Udseende er ikke alt, siger man. Men det er en sandhed med modifikationer. Appearance og look er næsten det hele. Ved første øjekast bliver man målt, vejet og vurderet. Særligt ansigtet, identiteten. Det er den maske, man kendes på. Selve ordet ansigt skulle vist oprindeligt komme af det tyske ansehen. At se an, det siger jo alt. Ansigtet afslører det hele. Små træk viser, om man lyver eller taler sandt. Nerverne afdækker, hvilke muskler, der aktiveres. Om det er et ægte eller et falsk smil, der smiles. Poserne under øjnene fortæller om natten til i dag. Og øjnene viser med tydelighed, hvor man er henne mentalt. Og så kan man tabe det. Pludselig, midt i en forsamling, hvor alle kigger på en. Den sociale tyngdekraft river en i fjæset. Man kan ikke finde en grimasse, der kan passe. Man taber ansigt. Man taber sig selv. Du er dit ansigt, og dit ansigt er dig. Vil du ikke kendes ved dit ansigt, vil du ikke kendes ved dig selv. Hvis jeg i stedet for hele tiden at få at vide, at jeg så anderledes og forkert ud, havde fået at vide, at jeg så exceptionel ud på den fede måde. Vi ser ud, som vi ser ud, og vi ser hinanden an. Fordi det er den måde, vi fungerer socialt på. Ved at aflæse hinandens ansigter, facader, masker og grimasser. Og mit hjerte brister, når jeg ser mennesker pege fingre af andre. Se lige ham der. De ved ikke, hvordan det er at blive peget på. Mens den, der bliver udpeget, ved, at mennesker, der peger fingre af andre, kan være utrolig grimme indeni. Vend den anden kind til. Tag det med oprejst pande. Bid dig selv i læben. Vis, at du har ben i næsen, glimt i øjet, og at du ikke vender det døve øre til.